We come for a springbok, but we get an oryx. Nice. Jamen, hvad var det, der skete her, Flemming? Jamen, jeg skulle ud og have en springbok. Og ja, så blev det en oryx. Ja, I sagde, my beautiful springbok. Det er simpelthen den smukkeste, der har været jo. Yeah. It's the biggest springbok I've never seen. Did you get it? Get it the Roland Rods? Han har også været ude i lidt kamp. Han har fået lidt hygge med ørerne på begge sider. Så han har helt klart haft sin gode dag her.